Der er sygt meget at lave som vært her på Ultra Gaming. Derfor har jeg besluttet mig at lave den perfekte klon af mig selv. Kasper, Hvad er bedre end én sikke? To sikker. To sikker! Så det laver vi nu! Du er manden på YouTube, der fucking... Der kan alt. Ja. Du klarer alt. Du udholder alt. Du spiser alt. Jeg æder alt. Jeg er klam. Jeg er ulækker. Jeg er dejlig og jeg er smuk. Præcis! Ligesom mig. Ja. Næsten. Jeg er træt af at lave en masse ting. Jeg synes, det er fucking nederen. Ja. Jeg ved at vaske tøj og sådan. Du ved, jeg skal også gøre nogle ting herinde. Du ved, optage shorts. Og du ved, der er masser ting, jeg skal lave. Det fucking sådan. Nå, så hvad tænker du? Så laver jeg en klon af mig selv i dag. Jo. Altså for eksempel i dag, så skal jeg klippe dig. Du skulle da ikke klippe mig. Jo. Jeg kom ind for at overtage din værtsrolle. Ja, men jeg laver en klon af mig selv, så derfor så giver jeg dig en fade. Skal jeg ligne dig, eller hvad? Ja. Først så skal vi lige have nogle tatoveringer på. Og vi skal også øve dig i det. Ved du, hvad jeg siger? Det er en masse lort. hvor god er du til at sige brr, brr? Kan du sige skrr, skrr? Nej, lidt bedre. Du må så øve dig på. Jamen, jeg kan da høre at sige urr, urr. Er det sådan en bil, der bremser, eller hvad? Ja, det er det. Det her, det er how to make tattoos. Prøv lige at klemme den så. Prøv lige at klemme den. Du klemmer. Prøv den, så laver vi lige skal jeg kraftigt med at stå og klemme, eller hvad? Ja. Nu får jeg dig til at gøre alle de ting, som jeg ikke gider gøre. Jamen, det er virkelig en lorte aftale, vi har fået lavet her. Hvor god har du sige? Hvad mener du? Eller tonse dit svin. Tonse dit svin. Må se, han er allerede fucking varm. Det virkede. Ja, det ligner jo din. Se. Prøv se, den her, den har du jo næsten. Ja. Nå ja, okay. Sokker. Ja, er det også din egen? Ja, det er min egen. Det kan vi godt lukke. Ja. Så har jeg fundet to sæt sko, der er præcis ens. Det er de så overhovedet ikke, fordi de er blå og... Ja, okay. Ja. Det er fedt. Du skal bare tage på. Så tager jeg også mine på imens her. Og så skal du have den her, bro. Ja. Det er fedt. Er det ikke fucking fedt? Du får lov til at være mig, dude. Ej, for helvede, hvor du sten, Kasper. Altså, jeg tror, hvis man tog alle dine smykker af, så ville du veje det halve. Jeg føler mig som en idiot. Går du rundt og synes, det er fedt normalt? Ja. Ved du godt, hvordan en klipning foregår? Jeg har jo prøvet at blive klippet før. Vi skal bare lige fortynde dine sider lidt. Se, har jeg nogensinde sagt ja til det her? Ja. Så er det der. Bum. Så er det næste tid. Kører vi to. Jeg er varm til det her, Kasper. Det er bare sådan, når jeg ser på dig normalt, så vil jeg tænke, sådan skal jeg aldrig nogensinde se ud. Er det jo noget, du har set i en YouTube-video? Ja. How to be alone. How to be alone. With a bad hairstyle. Altså, det er bare sådan, hvis det her kommer til at ligne lort, så skal jeg jo cykle hele vejen hjem med det her. Den her, det er point of no return. Hvad gør den med? Den nakker. Er det der, hvor du slet ikke har nogen hår i siden? Ja. Det her, det er det værste, jeg har gået med til hele mit liv. For helvede sikker, du er ved at ramme ind i mit øre, mand. Du skulle da ikke skære øre af mig, mand. Hygge, mand. Hvad kæft, mand. Ja, hvad hedder det? Så jeg er ved at falde i søvn. Nej, jeg tager lige 20 minutter. Du skal lige sove på en anden. Hvad siger du til? Du skal sove på en anden. Fuck, man. Jeg drømte seriøst, at du var ved at klippe mig. Og jeg skulle ligne dig, mand. Tag lige skoene på. Tag lige skoene på. Vælde. Ja, vælde. Ja. I look real good today. I look real good today. I look real good today. Jeg lægger min hånd til den her side her. I look real good today. Ja, den var perfekt. I look real good today. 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 Se her. Jeg mener, det er no joke. Prøv lige, du ligger og kigger. Prøv lige til dem her. Der på. Ud. Og så der på kæderne. Præcis. Mine kæder, de er også fucking lige høje. I look real good today. I look real good today. Skrrr! I look real good today. Hej, jeg hedder Sigge her fra Ultra Gaming. Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Sammen med mig selv. Hej! Hej! Skrrr!